fik en masse leveregler. Du må ikke aldrig hjælpe nogen med at skubbe deres bil i gang, hvis den er gået i stå. Hvis du kommer for sent til bussen, må du ikke løbe efter den, men vent på den næste. Du må ikke svømme ud, hvor du ikke kan bunde. Sådan en lang række leveregler, som ligesom sætter mig i et bur af frygt. Det, jeg virkelig mærker i alle de der mange år, det er dødsangst. Hyperventilation. Ring efter ambulancen. Og der går mange år, før jeg får at vide, at det, jeg lider af nu, faktisk er hjertesvigt. Hovedsymptomerne er, at jeg bliver pisse forpustet over ting, som jeg tidligere dyrket for fuld musik. Altså, jeg skal bare gå 200 meter hen af flad vej, ikke? Eller ned på stranden, så skal jeg danse op for at hive ordentligt efter vejret. Ikke? Vi har været heroppe en del år efterhånden, og jeg har gået utrolig lange ture på stranden, og jeg har løbet ture på stranden, og jeg elsker at gå nede ved vandkanten. Hvis jeg pludselig mærker, at nu kan jeg ikke få vejret, så stanser jeg op, bøjer mig forover og bliver stående i noget tid, strækker ud, og hvis der er andre folk på stranden, så lader jeg som om, jeg er i gang med et gymnastikprogram, fordi jeg synes, kræfter med det er latterligt, at jeg ikke kan gå så langt. Altså, det er meget min stolthed og følelse af værdighed, jeg slås med, fordi jeg er en helt anden type end en, der skulle gå rundt og hive efter vejret. Mit hjertesvigt, kan man sige, gør mig skide irriteret. Og især fordi, at jeg ikke kan acceptere den rolle, jeg har som hjertesvigtpatient. Jeg synes, den er ydmygende. Konkrete eksempler på, at jeg havde fået hjertesvigt, det er faktisk de cykelture, jeg havde heroppe med mine to kammerater, hvor jeg lige pludselig en dag kunne mærke, eller ikke lige pludselig en dag, men sådan hen over en periode kunne mærke, at nu kan jeg sgu ikke følge med mere. For en type som mig er det kræfter med et nederlag, at jeg ikke kan følge med mere. Men det kunne jeg jo så ikke. Så den situation skal man ligesom æde sin egen stolthed og prøve at komme ud af, fordi hvad ellers? Jeg vil ikke blive deprimeret over det her. Og det er en kold og klar beslutning. Og det mener, at man faktisk skal tage nogle beslutninger i sådan nogle situationer her. Altså det der med at bruge humoren er ekstremt vigtigt våben, hvis du er i stand til det. Jeg har en hjertelæge, som hvis humoristiske tilgang til tilværelsen passer skide godt med min. Jeg kan huske sidste eller forrige gang, jeg kom derind, så trådte jeg ind ad døren, så siger han, og du er herinde nu. Det er muligt, at jeg er kommet ind i et forløb, hvor jeg ligesom har fået stagneret sygdommen, så den ikke falder bræt og bræt og bræt og bræt. Men han siger jo det, du skal simpelthen holde din krop i form. Det er det aller vigtigste, selvom det hjælper ikke på dit hjerte. Du kan ikke forbedre din kondition, men du skal simpelthen gøre det så meget som overhovedet muligt. Så jeg går så meget som overhovedet muligt, jeg løfter håndvægte så meget som overhovedet muligt. Jeg prøver at cykle. Altså, mange af de ting bliver skide usjove, fordi at der kommer hele tiden det der med vejrtrækningsproblemet. Men så må man gå videre. Altså, det er jo tit sådan med syge og pårørende til syge, at det er de pårørende, der får en virkelig hård tur. Fordi jeg tror, at de syge bearbejder deres sygdom hele tiden ustandsligt, muligvis fra de åbner deres øjne om morgenen, til de går i seng om aftenen, mens den pårørende står ved siden af, fuld af afmagt og ikke kan gøre en skid. Og den der pårørende situation, synes jeg, er virkelig ubehagelig. Især kan jeg forestille mig, at du kan synes, den er skide ubehagelig, når hun er gift med en mand, der bare overhovedet helst ikke vil tale om det, fordi hvis han begynder og tale for meget om det, så ligger han snart i fosterstilling og tog ud brøler. Ikke? Jeg kan huske, der var en gang, hvor vi sad over hos en. De har altså huse herovre,
hvor jeg simpelthen knaldede sammen og begyndte at tude. Og det er jo noget ret specielt over for sådan nogle typer som mig og dem. Det er jo ikke noget, vi normalt gør, men der var de skide gode. Og så er det overstået, og så har de jo fået en indsigt i, at der er nogle problemer her. De er store, men der er ikke noget at gøre ved det. Vi lever med det. Og som Karen Blixen sagde, you got to have fun. You got to have fun. Man skal have det sjovt. Det er den position, hvor man tilkæmper sig, selvom det er skide usjovt.